Hej, Jennemar. Nu er du bare skal høre. Jeg har lige pisset på lille børn. Det gør man da ikke. Ja, børnepikker. Nå ja, du har været barnepige. Ja, det er okay. Dejligt. Hvordan gik det? Nej, ikke dejligt. Det gik ikke så godt. Nej. Nej. For vi har fiseblade på hele dagen. Ja. På hele dagen. Altså, I har lavet fiseblade. Ja, og vi får pisse, og hun er ellers stor pikker, men hun har pisse i hele hovedet. Vi ringer til pissemanden for nummer 11. Nå, ja, hun har pizza i hovedet. Ja, det er dejligt. Ja. Og jeg skal... måske du gerne vil høre lille glat fisse fra min land. Hvad? Det spørger man da ikke en lille pige om. Ja, jeg spørger, måske du skal høre lille glat fisse fra min land. Altså en... Ja. Altså en vise? Ja. Nå, så hun siger, ja. Jeg vil hellere høre dansk musik, så vi hører lille kattekælling. Den lille kattekælling? Ja, på helvede. Hvide patte og den pisse blod. På helvede. Ja, det var dejligt. Altså, sang du den sådan for hende? Ja. Jeg er ikke fra Danmark. Nej, det er godt klar over, ja. Ja, det bare. Og samtidig kan det faktisk godt høres. Ja. Jeg synes, det lyder mærkeligt. Det er også ikke et problem. Hvordan det? Fordi hun vågner. Jeg kan høre mærkeligt lyde i soveværelset. Jeg kan høre, lille pikke har klunket. Så hun siger, åh, det er pisseblod, på helvede, hva? Nå, ja, hun klunker ind i soveværelset. Ja, på helvede. Så hun er mareridt. Hun kan se den der kat for sig, der står og... Ja, på helvede. Men altså, bare til en anden gang, Jette, bare så hedder det altså, at dens pels er blød. Ja, dejlig pisseblod. Nej, dens pels er blød. Ja, det er dejligt. Ja. Okay, ja. Hej, hej. Hej. Det er dejlig pisseblod. Det sorte ur.